dag sidder vi på shootet til kampagneshoot på mine nye produkter, som er alt fra BB cream, mascara, eyeliner, lipgloss til selvfølgelig en dejlig unisex parfume. Følg med og have det godt. Jeg har jo lavet 2 parfumer, og den her den er version 2, som er både til mænd og kvinder. Og den er faktisk en af mine favoritparfumer lige i øjeblikket. Vi har en sort tuschstreg, som du kan lave en fuldstændig tynd streg med. Du kan lave den helt tyk, og du kan selvfølgelig også, hvis du er virkelig god på den, så kan du lave den alle mulige forskellige tykkelser. Men den er helt klart en favorit, fordi den er bare kulsort. Så har vi en ny mascara, der kommer. Den her, det bliver helt klart en af mine favoritter. Vi har almindelig sort mascara i den ene ende, og i den anden, der har vi guld mascara. Denne her lipgloss har vi faktisk brugt på det nye kampagneshoot. Vi har brugt den som highlighter. Det kan vi også bruge den til. Det er ret smart. Vi har faktisk brugt den på min hud, vi har brugt den på mine læber, og vi har brugt den omkring øjnene og lidt ved næsen også. Jeg kan rigtig godt lide produkter, som man kan bruge til mere end bare én ting. Og det udvikler vi ligesom mere og mere i serien omkring mine produkter. Så der kommer flere og flere produkter, der kan flere og flere ting. Det er sejt, rigtig sejt, og den får selvfølgelig også flere forskellige farver. Sidst men ikke mindst, så har vi min favorit, som er noget, jeg bruger hver eneste dag. Det er min nye BB cream, som er til mænd og kvinder. Fordi selvfølgelig bruger mænd også BB cream. Mænd har også lyst til at have pæn hud, der ser lidt mere ens ud nogle dage. Kæmpe favorit, og det er allerede noget, jeg bruger rigtig meget.